Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Vi skal sy en taske, og det er på utallige opfordringer fra jer. Jeg lavede den her lille taske ud af et stykke restestof. Den sprang ud af fingrene på mig, fordi der lige lå den lille rest og kiggede op og tænkte, hvad kan jeg blive til? Og de her små tasker, clutch eller måske toilettaske, er jo anvendelige i rigtig mange situationer. Og de kan laves ud af små stykker stof. Så lad os se fremgangsmåden i denne her lille taske. Materialerne, man syr tasker i, kan jo være mange. Her har jeg klippet det i et kvilted stof, og det vil sige, at her har jeg jo for- og yderstof klar i en omgang. Denne her syede jeg i gobelin, og der er ingen for i. Det er også fordi taskestoffet i den her er så kraftig, at den ligesom bærer sig selv. Er man over i tyndere stoffer, så skal man stabilisere med noget fliseline, volumevat, eller termolam, og så har man for indeni. Jeg skal nok fortælle undervejs, hvor det er, man syr foret på, men denne her bliver syet uden for. Det, jeg har forberedt, det er, at jeg har klippet de her to stykker, og de måler 25 cm i højden, og så har jeg klippet den 37 cm bred. Og det er selvfølgelig alt efter, hvor stor eller lille en taske, man har lyst til. Så har jeg klippet de her hjørner, og jeg har klippet to stykker, og hjørnerne har jeg klippet 2 cm ind, sådan en lille kvadrat, 2 gange 2, i alle fire hjørner. Så vil jeg forberede denne her taske på nogle stropper, der skal bære hængslerne, og der har jeg klippet en strimmel, der er 25 cm lang og 8 i bredden. Og det er så fordi, det er til 3 cm stropbredde i det her tilfælde. Og derudover skal vi også bruge gjorde til taskehanke, og det kræver lidt udstyr i form af karabinhager og en reguleringsstrop. Og de her hængsler, skråstreg D-ringen, kan også bruges, som sidder på tasken til at klikke karabinhagen på. Og jeg skal også bruge en lynlås. I det her tilfælde er det her en metermåls lynlås, det vil sige, så der er ingen stop på. Og det kan også være en lynlås, du har i den helt rigtig længde. Sidder du med en lynlås, der er for kort, jamen så kan man forlænge sin lynlås lige ved at sy et lille stykke i enden her. Og på den måde få en lynlås til at passe, selvom den måske ikke når helt ud i enderne, så kan man fint bruge en lynlås, der er kortere at sætte i. Og derudover findes der i dag en masse færdiglavede stropper, som man kan skifte udseende på sin taske. Og det er simpelthen stropper, der er forberedt med reguleringshængsler og karabinhager og færdigsyet i en masse smarte udgaver. Men vi starter med lige at forberede, som jeg lige har gjort her, med at overlokke rundt i kanten. Det vil jeg lige vise jer, hvordan jeg gør, så man får overlokket fint ind i hjørnerne. Har du ikke en overlokker, kan du også køre med en tæt zigzag rundt, så kanterne bliver lukket af. For at der ikke kommer for i, så skal travlerne lukkes godt af. Nu vil jeg lige kantlokke rundt om taskedelen her, og der har jeg jo de her hjørner, som godt kan være ret udfordrende at komme ind med overlokkeren, uden at komme til at skære for meget hul. Så jeg forbereder lige hjørnet med at klippe et hak på 0,5 cm lige ned i hjørnet her. Og det gør, at jeg så kan åbne sømmen op, og jeg kan få overlokket pænt helt ind i hjørnet. Og det gør jeg simpelthen på forhånd, klipper denne her gode 0,5 cm hak, så jeg kan åbne sømmen op. Så starter jeg her midt på den lange side. Og jeg har en almindelig stænglængde på en 2,5-3, og jeg har en neutral differentiale, det vil sige, at den står på 1. Det er jo ikke noget stof, der giver sig. Og så kører jeg nu herned mod det første hjørne. Og så stopper jeg lige så snart, jeg har nålene lige ud over kanten. Kører nålene op, løfter min trykfod. Og så trækker jeg en lille smule baglæns i stoffet, så stingene slipper stingpladen. Og så rundt. Og jeg skal ikke trække for meget i stoffet, for jeg vil ikke trække min tråde lange. Sænker jeg igen trykfoden. Og nu kan jeg så åbne min søm op, fordi jeg har klippet det hak. Og så kan jeg køre tværs henover her.
og så alligevel få godt fat i hele sømmen, jeg har. Kommer jeg igen ud til kanten, og så laver jeg samme taktik. Løfter, trækker lidt bagud, og sætter trykfoden ned. Hvis jeg får trukket lidt for langt ud, så kan jeg lige stramme op i min gribertråde her, hvis der kommer til at hænge nogle lykker. Jeg må simpelthen lige stramme op her, så ikke der bliver sådan nogle lange ender. På den måde får jeg et fint overlukket hjørne, hvor jeg er fuldstændig inde i vinkelen her. Og det er simpelthen, fordi vi sprækker sømmen ud. Så sådan kører jeg nu hele vejen rundt om tasken. Så kom jeg hele vejen rundt, og sådan overlukker man begge taskesiderne. Så godt ind i hjørnerne her, så det er lukket fint af. Og der er ikke de her tutter af trådet, der sidder og flagrer. Så vil jeg lige forberede den lille strop, som skal holde vores hængsler. Og den overlukker jeg også. Og fordi jeg skal vende den, så kan jeg lige så godt bruge min overlockkæde til at vende stroppen med. Så jeg kører nu lige sådan en cirka 20 cm lang kæde. Og den ligger jeg nu her midt i min strop. Og så folder jeg stroppen ret mod ret. Og så overlukker jeg min strop sammen her. Og så skal jeg bare lige have fat i min kæde, og den må jeg selvfølgelig ikke sy i. Og lad hele tiden styr på, den ligger herinde i kæden. Og det er altså den her overlock ende, jeg kalder for en kæde. Det er jo ikke noget med en metalkæde at gøre, men det er jo stingene, der er kædet sammen. Kan jeg mærke, at jeg skal lige trække lidt i den her, for jeg har fat i den. Og så hjælper jeg den lige på vej heroppe i toppen. Jeg har stadigvæk fat i enden hernede. Putter jeg lige det første ind her, så den lige får lov at komme med rundt. Og så kan jeg simpelthen trække stroppen rundt, så jeg får vendt stroppen. Jeg skal lige i gang. Upsi. Kommer den her. Og på den måde kan jeg lige få stroppen vendt rundt ved at trække i den kæde, der lå ind i stroppen. Sådan der. Så har vi gjort vores strop klar. Og den skal jeg så lige klippe til. Og nu skal jeg lige have min strop klippet til. Jeg deler den lige først i to. Sådan her. Og jeg placerer min sammensyning på midten her. Ikke ude i en af siderne, men på midten. Og så skal jeg have hængslet på. Sådan. Og så skal den være sådan cirka 5 cm her. Fordi den kommer ind i sømmen, og den skal ud og hænge på den måde der. Så cirka 5 cm skal jeg her arbejde med. Det klipper jeg den lige ned til. Altså 5 cm her fra kanten. Og dem her, dem overlukker jeg så lige sammen. Stille og roligt. Det er selvfølgelig lidt tykt. Så tager vi lige og vender kajakken her en tur tilbage. Så har jeg fint lukket min strop af, og den er klar til at skal syes i tasken senere. Så er vi klar til at få tasken samlet. Vi har kantet taskestykkerne, og stropperne er klar. Og så vil jeg lige forberede lynlåsen. Det her er en metermåls lynlås, og den kan være lidt svær at styre. Man kan komme til at rulle skyderen ud, og det er også rart, at den ligger samlet i enden her, når jeg skal
sy på tværs. Så jeg tager lige og kører med en bred zigzag. Og jeg, den brede zigzag, jeg har valgt her, her om 7-8 mm i bredden. Og den kører simpelthen lige ned på hver side af tænderne. Og det er bare lige nogle sting her for at holde den samlet. Sådan her, så den nu er samlet og ikke kan åbne op. Sådan gør jeg lige hver ende af lynlåsen. Så skal jeg nu have lynlåsen syet på tasken, så jeg lægger den ret mod ret. Og nu er det jo nemt at se her, hvad der er retten, fordi jeg har syet den her fine applikation på. Hvis du vil have fif til at sy applikationer på, så det ikke kan ses, så skal du lige følge med i den video her. Men jeg sætter lige lynlåsen på her hen langs med den øverste kant, startende fra det indvendige hjørne. Og jeg flytter min nål lidt over til venstre. Sådan her. Og så bruger jeg simpelthen min almindelige trykfod. Jeg går ikke i en lynlås trykfod her, fordi der er lang afstand ind til tænderne. Jeg har for øvrigt også en super universal nål på, og det har jeg, fordi denne her lynlås er jo sådan en lidt gummiagtig lynlås. Så super universal nålen kommer fint ned igennem lynlåsen. Og så lægger jeg simpelthen trykfoden op af mine tænder, så jeg får en ensartet bredde, når vi nu vender lynlåsen frem hele vejen hen. Når jeg kommer hen her til skyderen, så stopper jeg lige med nålen nede. Og så kan jeg lige køre mine skyder hen forbi. Sådan her. Så skal jeg ikke slås med den. Ved nålen er nede, så får jeg ikke nogen afbrydelse af sømmen, så det stadigvæk ser lige bredt ud. Og hele vejen hen til enden her. Sådan her. Syr vi den anden side på, så jeg folder det ud. Jeg har ret siden her og ret siden op ad lynlåsen. Og så skal jeg lægge den anden taskedel ret mod ret. Sådan her. Så er vi sikre på, at vi får tingene vendt rigtigt. Og jeg vender lige rundt. Og så kigger jeg efter mine sidesømme her, at de passer over for hinanden, når jeg monterer lynlåsen. Sådan her. Og igen, når vi kommer over i den anden side, så kan jeg se sidesømmene flugter. Så samme tur her. Samme afstand. Jeg flytter ikke på nålen eller noget. Så vi får en bredde i begge sider. Lynlåsen er jo egentlig en, selvfølgelig en praktisk ting, men også en del af dekorationen i tasken. Så den skal sidde spot on. Stopper jeg lige med nålen nede, så jeg kan få kørt skyderen hen forbi. Og nu kan det godt være, at det er lidt tight, så jeg hæver lige min trykfod ekstra meget her, for at kan få lov at køre forbi. Sådan her. Men i og med, at jeg har nålen nede, så får jeg ikke afbrudt min søm. Hele vejen ud til kanten. Sådan. Så er lynlåsen syet på i begge sider, og hvis I skal fore, så vil det være nu, man syr foret på her med ret siden af foret hen langs med lynlåsen, så det bliver vippet over. Og foret er klippet identisk med tasken i størrelse. Så det er nu, foret vil skulle på, hvis I har valgt en løsning, hvor I forer. Her går vi så for over til at skal sy stikninger langs med lynlåsen. Så sidder lynlåsen nu her imellem
Og så vil jeg have en stikning for ligesom at holde mine sømmerum nede. Og her flytter jeg så lige nålen nogle skridt til højre, så jeg kan ligesom få en passende stikningsbredde, så jeg igen kan bruge min trykfod til at styre efter. Og så syr jeg simpelthen en søm hele vejen over her. Igennem alle lag. Så er stikningerne syet ned ved lynlåsen her, så der er ikke noget, der kommer til at køre ind i lynlåsen. Så skal vi have syet vores sidesømme. Og jeg syr sømmen her med en centimeters sømmerum. Så er begge sidesømme syet, og nu skal jeg sy bunden. Og der er det vigtigt lige at komme ind og få åbnet lynlåsen først, så vi kan vende tasken rundt. Så nu syr jeg bunden igen fra hakket her og tværs over. Så er bunden syet og sidesømmene syet, og nu skal vi have syet de her små hjørner, madrashjørner. Og der sprækker jeg ligesom lige ud, flækker sømmen her på sidesømmen og nede i bunden. Så de ligger lige hen over hinanden her. Og så skal vi sy over hjørnet. Og det er jo også med en centimeters sømrum fra kanten herude. Og det gør vi i den anden side også i bunden. Og der kan man godt lige sammenligne målet på sine to hjørner her. At man har den samme længde på den her søm i begge sider, fordi det er det, der giver en harmonisk taske. Så har vi de samme hjørner heroppe i toppen ved lynlåsen. Og der skal jeg også have sidesømmen flækket. Og så har jeg jo lynlåsen. Og nu er det så vigtigt, at vi husker at få vores strop puttet ind. Den kommer lige ud her. Sådan her. Så nu har vi lynlåsen og stroppen og sømmerummet. Og her har vi altså gang i en ret tyk søm, så der bruger jeg min vippedippe til at ligge bag ved trykfoden, så jeg kommer op i niveau. Sådan lige så stille hæfter jeg her og kører tværs henover. Jeg tager lige håndhjulet her, hvor jeg ved, jeg går ned imellem tænderne på lynlåsen. Jeg kunne ikke finde på at drøne henover sådan et sted her. Det er tykt, men lige stink for stink, så klarer vi det. Og jeg lægger lige min vippedippe herud, så min trykfod ikke falder ned af den her tykke kant. Sådan der. Og sådan gør jeg i begge sider. Så jeg får stroppen ud her for enden af lynlåsen. Så fik jeg syet over de tykke ender her med stropperne.
Og så vender vi tasken ud. Så. Der har vi noget, der ligner en taske. Og med stropperne ud heroppe i toppen. Så, Danne, så er vi klar til at sy hankene. Til hankene skal vi bruge noget gjordbånd. Her har jeg målt 1,5 meter af. Og vi skal bruge karabinhager og et reguleringsbinde. Fraystoppen her er lidt afhængig af, hvad type gjordbånd man syr i. Det her det er en bomuldsgjordbånd, så er det rart at bruge den her fraystop, som er en tynd lim, til at få lukket af for frynserne. Hvis det er nylongjord for eksempel, så kan man brænde det, så det smelter. Men lad os få startet med at få zigzagget kanterne her på båndet. Jeg har valgt en zigzag, som jeg har sat helt ned på 1,0 i stænglængde, så den er meget tæt. Og jeg har rykket min zigzag ud i siden. Hvis du har den mulighed, så er det rart at have zigzaggen ud i højre side. Og så en cirka 4 mm stingbredde. Jeg zigzagger lige et stykke inden, og så skal vi have fraystop på, og så klipper vi til op ad zigzaggen bagefter. Så en helt tæt zigzag her, der ligesom får lukket af over travlerne, ud over kanten, og så kører jeg baglæns igen i den samme. Så vi får en rigtig god, kraftig aflukning. Sådan gør jeg i begge ender af stroppen. Og så skal jeg så lige have noget lim på. Og det er en ganske tynd lim, som jeg simpelthen lægger her hen over min syning. Så det trækker ned i båndet. Og forsegler aflukningen. Og så er vi sikre på, at der ikke er noget, der kommer til at travle godt herude på kanterne også. Og det får lige lov at hærde 10 minutters tid, og så kan jeg klippe til tæt op ad zigzaggen. Så er enderne blevet lukket af her med en god kraftig zigzag, og nu skal vi begynde at samle hanken. Det er lidt af et ingeniørstudie at få de her ting sat rigtigt sammen. Jeg vil jo gerne have, at jeg kan regulere stroppen, så det både kan være som en lille håndtaske, men også jeg kan have den som en skuldertaske. Så derfor skal vi have reguleringsspændet sat i, og det er det, vi starter med. Vi skal ind omkring denne her løse midterspjæld her. Så jeg sætter gjorden ind omkring midten. Altså den der flytbare ting, der er herinde i midten. Her skal vi have den første ende syet på. Jeg flytter lige min nål over i højre side, så jeg kan komme så tæt på spændet som muligt. Og så syr jeg lige frem og tilbage med almindelige livudsting, så vi har det underste lag af hanken her. Lige et par gange frem og tilbage, så den får godt fat. Sådan. Så hænger reguleringsspændet fast i den første ende her af hanken. Så skal vi have en karabinhage ind. Og jeg tænker ligesom ret siden opad nu her. Jeg har sammensyning her på bagsiden, så jeg har ret siden opad. Og den putter jeg ind igennem karabinhagen.
Og så skal jeg have den ende, der ikke er syet noget i endnu, ind igennem reguleringsspændet. Man skal selvfølgelig sørge for, at jeg ikke har fået snoet båndet undervejs. Så den putter jeg ind i den første kanal, forbi der, hvor vi har påsyet, og ud i den næste her. Og her skal jeg så have den sidste karabin herind, så den bliver syet på over i den modsatte ende. Sådan her. Så nu har vi en strop, hvor vi kan regulere med reguleringsspændet. Og vi har karabinhærene siddende her, så vi kan få det sat på tasken. Så kom hanken på, og den kan reguleres til at være kort eller lang, eller hvis jeg skal have den over skulderen, så kan jeg lige gøre den lidt længere. Jeg kan også skifte ud, hvis den lige præcis skal passe til den kjole, jeg har på. Jamen, så er der mange muligheder for forskellige hanke. Det her, det er nogle af de her, der er færdigproduceret. Simpelthen lige at klikke karabinhærene på, og så har tasken fået nyt liv. Der findes masser af gjordbånd, så mulighederne er uendelige. Så have sjov med at sy tasker, især ud af rester og ellers af fine, spændende stoffer. Mulighederne er bare mange. Rigtig god fornøjelse.